Rundturen varede en uge. Vi landede i Catania, hvorefter rejsen gik mod Syrakusa og videre øen rundt. Vi gik forbi resterne af et Zeus-tempel og hen til det græske teater, der kunne rumme 15.000 tilskuere. Når det nu til dags bruges til teater, laver man 60 sæder til tilskuerne. De fjernes igen, når sæsonen er slut. Byens græske koloni grundlagdes i 734 før Kristus. Oppe over tilskuersæderne er der hugget gravkammer ind i klippen, som er af kalksten. I de små firkantede huller var der skilte, der fortalte om den døde. Teatrets tilskuersæder er også hugget ud direkte i klippen. I nærheden ligger et stort stenbrud, der har leveret sten til oldtidens bygninger. Stenbruddet var hugget ind i klippen på en måde, så der blev bevaret et tag, som blev holdt oppe af nogle kalksøjler, som man havde ladet være med at hugge væk. På den måde kunne stenbruddet også virke som et fængsel. Taget styrtede sammen under et jordskælv. Efter grækerne kom romerne, som efterlod sig dette amfiteater. I modsætning til et almindeligt teater går tilskuerpladserne her hele vejen rundt i en cirkel eller en oval. Nede i stenbruddet findes Dionysos' ører, som er hugget ud af slaver. Gad vide, hvad byens store berømthed, Archimedes, ville have sagt til disse tog og toiletter. Han var både astronom og filosof, og han regnes for en af historiens største matematikere. Derfor står der en statue af ham i Syrakusa. Her er springvandet med den græske jagtgudinde Artemis. Der er ikke meget tilbage af dette Apollon-tempel. Det har gennem historien været brugt som kirke, moské og kaserne. Det blev genopdaget og udgravet i 1890. Domkirken i Syrakusa har en barokfacade fra 1700-tallet og har både korinthiske og doriske søjler. Den er grundlagt på resterne af et Athena-tempel og er ombygget til basilika i ca. 1093. Ved Arethusas kilde står der papyrus. Ifølge legenden kommer vandet fra moderbyen Korinth. Arethusa havde prøvet at flygte fra Alfeios, der var forelsket i hende, men han forvandlede sig til en flod, der her dukker op som kildevæld.
Inden vi forlader Siracusa, skal vi lige på en lille sejltur. Tæt ved Piazza Armerina blev der i 1950'erne udgravet en 3.500 kvadratmeter stor villa med flotte mosaikgulve. Den er optaget på UNESCO's verdensarvsliste og har formentlig tilhørt medkejseren Maximian. Man regner med, at det er hans aftægtsbolig, der med sine flotte mosaikbilleder skildrer rigmandens liv. Der er hele 40 rum med mosaikker. De består af ca. 30 millioner stifter og har været ekstremt dyre at lave. Først lagde man et plant betongulv. Herefter blev der lagt et lag gips, hvorpå motivet blev tegnet. Så blev stifter med de rigtige farver lagt ned, og det hele blev fuget. Mosaikkernes farver er i dag lige så tydelige, som da de blev lagt. Mosaikkerne skildrer blandt andet, hvorledes dyr blev indfanget, transporteret og benyttet til dyrekampe i f.eks. Roms Colosseum. Rigmanden har villet forevige sin præstation med at afholde de meget kostbare dyrekampe. Indvielsen af Colosseum varede 100 dage, og den første dag blev der slået 5.000 dyr ihjel. Så gennem 700 år har Romerriget udryddet mange dyrebestande. Her ser vi et ethornet næsehorn fra Indien. På oksekærren her er der store bokse til de fangede dyr. Som vi ser, er bikinien ikke en ny opfindelse, og pigerne her har sikkert deltaget i nogle sportslege eller har underholdt mellem dyrekampene. I dalen, som nærmest er et bakkedrag, ligger en lang række ruiner fra den græske tid, flere hundrede år før Kristus. Her står vi ved Hera eller Juno-templet, som yderst havde 34 doriske søjler og målte 38 gange 17 meter. Guiden var ikke enig i, at en af templets overliggere er blevet repareret. Han mente, det var tilfældige revner. De uformede indsnit blev brugt til at lægge et tov ind i, når overliggerne skulle hejses op. Den antikke bymur var 13 km lang. De antikke statuer var ofte med løst hoved. Det kunne så skiftes, hvis en anden person skulle mindes. Concordia-templet har navn efter den romerske gudinde for harmoni, og det har samme opbygning som Juno-templet, vi så før. Det er meget velbevaret og bruges som logo for UNESCO. På gavlen kan man stadig se rester af den maling, som templet har været pyntet med. De første templer var lavet af træ.
De Lego-knopper, der ses på gavlen, er en efterligning af navler, der blev brugt, når man skulle samle træbjælkerne. De firkantede blokke med de lodrette riller, som sidder på gavlen, kaldes triglyffer. De skal sikkert minde om ender af træbjælker. Inde på midten af gavlen sidder de lige over søjlerne. Det gør de ikke ude i hjørnerne, ellers ville hjørnet se dumt ud. Så har vi resterne af Herkules-templet, hvor man igen kan se et U til at hejse overliggeren op med. Til sidst så vi Zeus-templet, som har været 113 gange 56 meter med 15-20 meter høje søjler. Desværre er der ikke meget tilbage af det. Blokkene til templet blev forsynet med træhjul, og de har lavet hjulspor på denne vej. Eritje ligger oppe på et 750 meter højt bjerg. Køreturen derop foregår af en masse skarpe hårnålesving. En gang kunne man tage en svævebane derop, men nu er den nedlagt. Rundt om byen er der en bymur, og udsigten er fantastisk. Normannerne byggede et slot oven på et tidligere Venus-tempel. Segesta var en af de vigtigste byer i den græske tid. Oppe på en bakketop ligger et græsk teater med en betagende udsigt. Det havde plads til 4.000 tilskuere og bruges stadig til koncerter. Et stykke derfra, nede i dalen, ligger et smukt dorisk tempel. Det er aldrig blevet gjort færdigt. Søjlerne har ikke fået kanalyrer, de lodrette fuger, og på fundamentet ses stadig nogle firkantede knopper, som har været brugt til at løfte blokkene op med. De mangler at blive hugget af. Efter byzantinerne og araberne kom normannerne til Sicilien. Den normanniske biskop rev arabernes tempel ned og byggede en kirke. En af templets søjler har et billede af en side fra Koranen og er blevet genbrugt i kirken. Ved middagstid kommer solens lys ind gennem et lille hul i kuplen og rammer et eller andet sted på en stribe i gulvet, afhængig af solhøjden og dermed årstiden.
We use this kind of stone for the decorations to give this black and white effect. It is beautiful. On the left, there is the Bishop Palace. Katedralen i Montreal blev bygget af kongen for at vise, at han stod mindst lige så tæt på Gud som biskoppen. Den er på UNESCO's verdensarvsliste, da den er helt overdådigt udsmykket med mosaikker, der viser scener fra Bibelen. I alt er der 6.340 kvadratmeter mosaikker af guld og farvede stifter. Nogle steder er der efter muslimsk tradition ikke billeder, men mønstre. Udsigten bag kirken er storslået. I dalen, hvor der nu er huse, var der engang store marker med citrusfrugter. Overgangen fra de overdådige kirker til Palermos misligeholdte huse er til at få øje på. Jesuskirken blev bygget af jesuiterne i 1564 og indeholder en række marmorrelieffer fra baroktiden. Kirkens tårn blev ramt af en bombe i 1943 under krigen og ødelagde en hel del fresker på murene i nærheden. Restaureringen af kirken er afsluttet i 2009. Pretoria-fontænen blev oprindeligt bygget til en villa i Firenze. I 1574 blev den skåret op i 644 stykker og transporteret til Palermo, der havde købt den. Den indeholder guder, dyrehoveder osv. I kystbyen Cefalu besøgte vi den gamle vaskeplads, hvor byens kvinder har kunnet kombinere arbejde med social samvær. Vandet må ikke drikkes. Nogle af os badede ved en dejlig strand, mens andre besteg bjerget bag ved byen.
Katedralen i Cefalu er i samme stil som den i Montreal, men den er ikke så overdådigt udsmykket. Efter at have kørt forbi Messinastrædet, kom vi til vores hotel i Taormina. Fra hotellets terrasse var der en særdeles flot udsigt, også om aftenen. Vi kunne sågar se toppen af Etna, som ventede os dagen efter. Etna er med sine 3.350 meter Europas højeste vulkan og ligger et sted, hvor den afrikanske plade kravler ind under den europæiske. I 1700-tallet var der et voldsomt udbrud, men der har også været udbrud i 1986 og 2001. Vi kørte op til den såkaldte basecamp. Nogle af os gik så op til nogle nærliggende kratere, mens andre kom med togbane og jeeps et godt stykke længere op af vulkanen. Tilbage i Taormina gik vi hen til det antikke teater. Det er oprindeligt anlagt af grækerne og havde en flot udsigt ud over havet. Da romerne kom til, byggede de flere sædepladser samt den traditionelle høje murede væg bag scenen. På den måde blev udsigten fuldstændig blændet af. Alt hvad der er lavet af mursten er romersk. Grækerne kendte ikke til tegl. Romerne monterede også sejl til at skærme for solen. Her kan vi se den romerske måde at mure på. Murstenene var først kvadratiske, men blev så delt i to trekanter. Mellemrummet mellem de to murede facader blev fyldt op med beton med sten i. I Catania besøgte vi fiskemarkedet. Gad vide, hvor mange smileyer den danske fødevarekontrol ville uddele her.
Ved kykloppernes riviera uden for Catania ligger der store blokke af lava efter et vulkanudbrud. Ifølge legenden drejer det sig om de klippestykker, som kyklopen kastede efter Odysseus og hans mænd, da de flygtede. I kirken i Catania kunne man putte en euro i en automat og få printet et helligt plastikkort af den lokale helgen. En graffiti forkyndte, at præster er pædofile. I Sankt Dominik-kirken i Palermo er der en mindeplade for Falcone. Han var dommer og prøvede at få mafiamedlemmer dømt. Hans bil blev sprængt i stykker af mafiaen. Her er præsten Puglisi begravet. Han prøvede at hjælpe unge mennesker ud af kriminalitet, så de ikke blev medlemmer af mafiaen. Han blev myrdet på åben gade. Her er romernes symbol med fasces og økse afbildet. Fasces er en knippe af stokke, som kan bruges til at pryle med. Dette symbol blev overtaget af Mussolini og fascisterne. De startede også en ny tidsregning. Her er vi i år 6. I Siciliens flag er der et triskele-symbol. Det er et trebenet symbol, der refererer til øens trekantede form. På Sicilien må politiet åbenbart godt holde stille i et fodgængerfelt. Man må gerne lave en udstilling på fortovet, bare den er pæn.
Bengalsk figentræ har lange luftrødder, som vokser ned til jorden, hvor de slår rod. Med tiden dannes der en skov af stammer, der i virkeligheden kommer fra det samme individ. Op ad Etnas sider vokser der rød sporebaldrian. Den kender vi fra haven. Desuden så vi gyvelkvælere, der snylter på andre planters rødder.